Hej igen her, så er jeg tilbage. Jeg har været på stranden og faktisk virkelig nyt det gode vejr her, som vi har i Tyrkiet lige for øjeblikket. Lige nu så befinder jeg mig i Kızılkeçiliköy. Det er sådan lidt uden for Akçaa og så lidt uden for Izmir. Og der står faktisk, lige nu så står den på sucuk. Det er en form for tyrkisk kødpølse, en meget krydret smag. Jeg kan faktisk gå ind og vise den. Vores chef han er i gang med at lave. Merhaba chef. Sucukları çekebilir miyim acaba? Det her, der har vi sucuk. En dejlig krydder, den kommer på panden her. Og så bagefter så kommer der noget løg, nogle tomater, og så ind i brød. Det er en virkelig herlig smag. Nu kan I se, at han er i gang med at skære. Jeg prøver lige at filme det her. Og så derefter, det han gør, det er, at han putter sucuk ind imellem brød sammen med tomat og løg. Altså, der behøves egentlig ikke flere krydderier, fordi den er fuldstændig krydret. Den har en dejlig krydret smag. Den kan faktisk findes i de fleste etniske supermarkeder i Danmark, i København og eller i Malmø i Sverige. Man skal bare passe på med at spise alt for meget af det, fordi så kan man risikere at få lidt dårlig mave. Men altså, det er noget, der bliver serveret morgen, middag og aften her i Tyrkiet. Vi tager også i omgivelserne her. Der er nogle rigtig fede omgivelser her i området her, kan I se. Det er virkelig fedt. Vi sidder udenfor her. Det er herligt. Skønne billeder her. Skønne billeder. Med disse ord så takker jeg af herfra. Hvis I vil vide mere om sucuk eller Kızılkeçiliköy, så skriver I til mig på min Facebook. Jeg begynder at lave nogle opdateringer her. I er altid velkommen til at skrive, og så hvis der er noget I vil vide om byen her, eller har lyst til at besøge mig. Så det jeg siger herfra, det er fortsat god lørdag, god weekend. Ha' det godt, Danmark!